Her er det Kasper Christensen, Frank Hvam, der sidder i Bremen Teateret, plads til 650 mennesker, nu tømt efter en flot og endnu en gang succesfuld forestilling med forestillingen Sex, Løgn og Jokes fra Frank og Kasper. Ja. Vi er meget lettet over at være færdige, men også glæder os til næste forestilling, som allerede er i morgen. Mange af dem, som kommer ind og ser showet, er imponeret, men også nogen, der er lidt vrede. Men nogen også på coke.